At være vegetar er ikke ensbetydende med kun at spise salat og tofu. Faktisk er det ofte de mange forskellige grøntsager og tilberedningsmåder, der giver masser af lækre variationsmuligheder, også i forbindelse med traditionelle retter. Hvor afvekslende det vegetariske køkken kan være, viser for eksempel vores ret masala af søde kartofler og auberginer. Retten består af søde kartofler, squash, auberginer og løg, som sauteres på en pande. Der tilsættes en halv peberfrugt i tern og 2 spiseskefulde mellemstærk karrypasta. Hvis du ikke har karrypasta i huset, så kan du i stedet bruge karrypulver. Derefter tilsættes 400 gram hakkede tomater fra dåse, 6 spiseskefulde sojasauce og 300 ml grøntsagsbouillon. Læg låg på panden og lad det hele simre i 30 minutter ved lav varme, indtil grøntsagerne er møre. Rør maizenamel sammen med 150 gram yoghurt og hæld det i panden under omrøring. Lad retten simre videre ved lav varme under konstant omrøring, indtil saucen er tykflydende. Lad retten trække igennem i 2-3 minutter, så er masalaen klar til servering. Hvis du ønsker en vegansk ret, så kan du ganske enkelt erstatte yoghurten med en sojayoghurt. Masalaen drysses med hakket koriander og serveres med kogt ris eller indisk brød og chutney. Hvis du falder over en opskrift, som du synes lyder lækker, men som indeholder fisk, er det ikke noget problem. Du kan ganske enkelt erstatte fisken med tynde strimler soja, vegetariske frikadeller eller nødder, for vegetarer vil selvfølgelig også gerne have noget at tygge på. Husk at krydre maden godt, ikke mindst når der ikke bruges kød som smagsgiver og smagsbærer. Maden kan i stedet piftes op med hvidløg, løg og alle mulige krydderurter. Især når man laver tofu, skal der krydres lidt ekstra, da tofu næsten ikke har nogen smag i sig selv. Det nemmeste og hurtigste er at svitse tofuen og koge panden af med sojasauce. Det er nemt og hurtigt at lave vegetariske frikadeller. Kog først en kop boghvede op med en kop vand, tilsat en chat sojasauce. Med Kikkoman sojasauce har du altid et naturligt krydderi ved hånden, som giver maden en rund og fyldig smag, den såkaldte umami. Rør 5 spiseskefulde mel i massen og æld det hele sammen med et hakket løg, et fedhakket hvidløg og 2 spiseskefulde sojasauce. Fugt hænderne og form dellerne i hånden. Steges i ca. 5-8 minutter på hver side. Færdig. Salat smager lækkert som tilbehør, også med Kikkoman i olie-eddike-dressingen.